fra at sidste går en hjemmekamp vinder mod Kolding i weekenden. Det er lørdag eftermiddag, vi spiller, og vi skal have oprejsning efter den sidste kamp i Brøndby. Hvordan er humøret i truppen for den her kamp? Det er klart, det er aldrig sjovt at tabe, men jeg synes, at vi har trænet godt, og nu er vi kommet fra græs, og vi er klar til at spille på hjemmebane i weekenden. Det går op og ned i fodboldkampe, og det ved enhver, der har været inden for elitesport også, at det kan ikke altid være godt hver gang, men vi arbejder stenhårdt på træningsbanen, og så vi er 100% klar til på lørdag. Men det her lille bump på vejen, som det var over i Brøndby, skal jo heller ikke ødelægge en god start det her forår, som har været med arrangement helt til pokalfinalen og så videre, altså, hvor alt virkelig har set godt ud indtil nu? Nej, det skal det ikke. Det er en kamp, hvor vi falder lidt ud, og indtil videre har vi klaret det rigtig godt, så det arbejder vi videre på. Det bliver vigtigt, at vi står godt defensivt igen, og vi får kreeret nogle chancer offensivt. Og så synes jeg egentlig bare, det vigtigste er, at vi stepper op som hold, og vi står sammen om det. Så det synes jeg helt sikkert er nogle af nøglepunkterne frem mod kampen. Og nu siger du selv, at vi står godt defensivt igen, for det har vi jo netop gjort. Indtil Brøndby-kampen havde vi ikke lukket mål ind i åbent spil. Hvordan har det egentlig været at være en del af den her bagkæde, hvor man bare ved, at det hele er så godt og stabilt, at vi nærmest ikke lukker mål ind? Jamen, jeg synes jo egentlig, det har været super fint. Man kan godt mærke, at relationerne begynder at blive en del tættere nu her, når vi kommer længere hen i foråret. Så det synes jeg egentlig har været rigtig, rigtig positivt. Det vigtige, det bliver, at vi kommer ud med et godt udtryk, og at vi ligner nogen, der virkelig ved det. Det var lidt det problem, vi havde sidste gang, at vi skal lige give 10% mere.